Vi er på Vesterbro, hvor optagelserne til DR's kommende store krimisatsning er i fuld gang. En prostitueret bliver fundet skudt, og derefter tager begivenhederne fart. Drabet trækker nemlig tråde til flere nordeuropæiske lande. Skuespilleren Lars Mikkelsen spiller den danske politiinspektør Harald Bjørn, som bliver sat til at redde trådene ud. Det har været vigtigt at finde en skuespiller med format, siger instruktøren. Det er jo rigtig vigtigt, når man laver så stor serie, at man har en skuespiller, som kan bære så mange timer. Ikke? Vi begynder med 8 timer som det første, og så kan man jo altid forlænge med flere sæsoner. Og det skal han kunne bære. Altså, der skal være så meget poesi i ham og så meget spil, at han kan bære sådan en lang række. Og det kan Lars, og han er super dygtig, og jeg vil gerne vise den skandinaviske mand som en moderne mand, der har adgang til sine følelser. Modsat til, når vi så klipper til nogle af de andre politistationer rundt om i Europa, så er det måske en anden mandetype, vi ser. Katrine Windfeldt har et indgående kendskab til danske krimiserier, efter at have instrueret flere afsnit af både Forbrydelsen og Broen. Den dystre stemning fortsætter i The Team, som bliver produceret i samarbejde med Tyskland og Belgien. Men hvor Sara Lund var lidt af en særling, har Katrine Windfeldt udviklet en vis forkærlighed for karakteren Harald Bjørn. Han er en klog mand, han er en intelligent mand, som har alle siderne, som har hele pakken. Ikke? Han kan også slå folk ned, det gør han, slår forbryderne ned. Men han kan mere end det, ikke? Han kan mere end det. Han kan også være intelligent og bruge sine følelser til at navigere i det kriminelle stof, og så komme hen til løsningen via sin intelligens, meget mere end via sine muskler. Hvilket jeg tror og synes er meget skandinavisk. Begivenhederne i The Team leder efterforskere, og dermed også skuespillerne, til locations over hele Europa. Serien om Harald Bjørn og hans kolleger kommer til at spænde over 8 afsnit og ventes at få premiere i 2015. Udover DR bliver serien sendt i Tyskland, Sverige, Østrig, Belgien og Frankrig.